Sådan, og nu vil jeg demonstrere, hvordan der man nakker sin lillebror, hvis man har lyst til det. Eller, men vi har bare ikke lyst til det. Bare... Nu får jeg se, hvad der sker, hvis man prøver at lege superhelt. Og det sker nu. Nu skal jeg vise jer, hvad der sker. Nu vil jeg komme med en laser, som vil nakke min lille. Nu skal jeg vise jer, hvad der sker, hvis man synger klappe kage for meget. Det skal nu. Nu vil I se, hvad der sker, hvis man sover før ens sengetid. Nu får jeg se nu. Nu vil jeg vise jer, hvad der sker, hvis man sover efter ens sengetid, hvilket er ret ubehageligt.